Det du gør, det er, at du lige rykker lidt på bøffen der. Der ligger nogle boller på der. Ned i fedtet der. Masser af ost. Så vender man lige bollerne her faktisk. Lige husk. Resten af varerne, så er vi tilbage. Så løbe ud over det. Skål i guldet, ikke? Hvad har du gjort indtil Jeg har sukket underbollen i en masse smør på panden. Og så har jeg taget den af og givet en masse chili mayo. Nå ja, og så skal jeg så have resten af gurkesalatglasset på min burger. Okay. Jamen, så tager jeg den bare sådan der. Men godt med det sure. Godt med syltede. Ja. Vi lægger sådan en sur bund, det er rigtig godt. For jeg har saltet min bøf rigtig meget. Så det bliver et godt mix. Så tager jeg min bøf der. Godt fedt. Double cheese. På med den. Så tager jeg de overbunden her. Ja, den er blevet pissegod. Så tager jeg lige lidt tomater her, ja. Meget fint skåret af selve asken. Hvor lige at tjekke den her, mand. Der er noget fed faktisk. Min borg. Ikke noget. Ketchup. Så. Okay. Og så er det bare nedover. Så lige klem den lidt. Det bliver den rigtig god. Ja. Så skal vi smage på den. Flot, mand. Du kan jo se alt det syltede hernede, er rigtig godt. Og meget vådt. Den går lige igennem underbollen. Meget lækkert. Og så alt det her usmeltede ost. Det er også pissegodt. Vi siger tak herfra.